Hut, hut, hut. Det er jo godt med noget velcro, ikke også? Ja. Hvad siger med dig? Hip, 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 hip. Hvad siger der? Er du en god gås? Ja, det var godt. Det er en god gås, ikke også? Hip, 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 hip. Hvad siger der? Hip, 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 hip. Hip, hip. Hip, hip, hip. Yeah.